Klokken er 17.26, det er 30. oktober 2020. Og her ser jeg et udsnit af nogle af de apps, som jeg har prøvet at downloade, hvor at man har mulighed for at kunne komme i kontakt med andre mennesker. Og jeg kan fortælle jer, ikke nogen af de her apps virker. Så det formål, som jeg havde håbet på. Okay, Bigo virker, men det er også bare sådan en illusion. Shoot virker også, men det er også en illusion. Men ellers så har jeg downloadet alt det her lort her. Og ikke noget af det virker. Og det har jeg jo gjort, fordi jeg håber på, at der må der være en eller anden app, som virker til at kunne komme i kontakt med andre jævnaldrende mennesker i det her land her på CAM. Eller yngre end sig selv. Stadig voksen. Men ikke én app virker. Så fandt jeg noget, der hedder Azar, tror jeg nok, det bliver kaldt. Det virker, men stadig med en begrænsning på med hensyn til jævnaldrende danskere i det her land her. Ikke sådan en udelukkelsesmetode for, at det kun er danskere. Virker ikke. Så har vi det der Bigo, men der er ikke nogen danskere derinde. Det er kun svensk og tysk. Og hvis man skal i kontakt med nogle kvinder derinde, jamen så regner de i hvert fald med, at man i hvert fald punger ud. Lad mig sige det sådan. Så der er også en eller anden erosion. Det kunne være rart, hvis man kunne downloade en app, hvor at der var tilknyttet reklamer, og så den var gratis. Men det er ikke muligt. Kun for indland. Det er ikke muligt. Så har jeg prøvet noget, der hedder iLove. I-L-O-V-E, tror nok det var. Vi kan lige tjekke efter her, så vi er 100% sikre på, hvad vi siger. Nej, Lovia var det. Lovia. Den er gratis, men på min telefon virker den bare ikke. I det, jeg downloader den og tilknytter min e-mail, og sådan er det med min e-mail, jo, den blokerer jo alt ned, jo. Så kan jeg se, at den blinker 5 gange til at starte op med. 5 gange, jeg kan lige vise jer appen. Så er den lige på pause, 2 sekunder. Og den ser sådan ud. Det er den der svane, I kan se der. Men den virker heller ikke på min telefon. Jeg har modtaget nogle breve. Men det var ikke lige det, jeg kiggede efter. Og jeg kunne også godt høre på min nabo, at det muligvis var noget, som der var styret ind på min profil derinde. Så har vi Tinder. Der kan jeg se, at når jeg åbner den op, så er det ligesom om, at jeg lige får et glimt af min originale side, hvor jeg så kan se, at jeg har modtaget et brev. Men ellers, så kommer der sådan en identisk side over, hvor der ikke er noget brev i. Og den virker heller ikke. Jeg kan swipe til højre, og jeg modtager intet. Men jeg havde prøvet på et tidspunkt, hvor jeg havde det på min iPad. Så geninstallerede jeg hele iPad'en til fabriksindstillinger. Og nu er det første, jeg downloadede ned, det var Tinder. Og i det, jeg åbner den,
hvor jeg ikke har opdateret min iPad. I det jeg åbner den, så modtager jeg en superlike. Og det vil så sige, når du modtager en superlike, så kan du skrive med folk. Og jeg sendte også en besked til denne her person. Og hun var nok fra en skala til 1 til 10, var hun nok en 10'er. Men lige snart jeg opdaterer min iPad, så røg den jo selvfølgelig væk. Det brev røg jo selvfølgelig væk, som om det ikke eksisterede. Eller også så var det den her identiske side, som kom ud over, så jeg ikke kunne tilgå de breve, som de mennesker jo, som sidder med mine ting, sikkert måske fjerner. Så alle mine muligheder for at kunne komme i kontakt med jævnaldrende mennesker i det her land her, bliver ødelagt ind over min konto. Og det har det været i rigtig mange år. I rigtig mange år. Og jeg kan ikke gå til politiet med det. Men nu skal I høre her. For jeg blev ved med at downloade apps. I kan jo se, hvor mange jeg har downloadet. Hvor mange har jeg vist jer? Omkring 15 stykker eller sådan noget. Og ikke en af dem var en potentiel god app til fri kommunikation. Enten indland eller udland. Jo, altså man kan jo godt downloade Bigo ned, og så kan man snakke med en masse i udlandet. Men ikke sådan cam til cam, så man bare lige kan mødes her i vores land her, eller fra udlandet også. Det er der en begrænsning på. Men så downloadede jeg en app. Den hed Chat App, eller Chat et eller andet. Og så kom jeg ind, og der, den virkede i indland. Og den virkede. Selve appen virkede. Det var lige det, jeg søgte efter. Bare med et minus for alle dem, man kom i kontakt med derinde. Det var altså stort set under 18 år. Og det er jo ikke lige det, man kan bygge noget på. Men så kan man jo sidde og publicere sig selv derinde. Og jeg fik også at vide, hvad jeg hvad fanden lavede jeg derinde, og ja, hvad fanden lavede jeg derinde? Og vidste jeg ikke, at det var en børnechat og sådan noget, sagde de unge derinde. Men det står der altså ikke noget om, når man henter lige den app ned, som jeg hentede ned, som jeg så kunne forstå, var en anden app. En anden app, end den, som de brugte, alle de unge. De kaldte det noget andet. Så der er et eller andet galt med det der app-system. I hvert fald for mit vedkommende, så er der et eller andet ravrustende galt med det lort. Og jeg så kan man så sidde inde på sådan et chatforum, hvor det er indland. Og så kan man så blive hængt ud for noget, som man ikke er. Fordi at appsene ikke virker. De virker ikke. Der er ikke noget af det, der virker. Nu har jeg også publiceret for jer derude, hvordan inde på Instagram, at jeg ikke kan skrive til folk derinde. På Instagram. Jeg kan ikke skrive til folk. Ja, jeg kan skrive til dem, men jeg modtager ikke noget retur, fordi jeg er sikker på, at de ikke modtager det. Og nu vil jeg gerne minde jer alle sammen om, de kriminelle, som står bag mange af de apps, og det er amerikansk. Og det er på tide, vi her i Danmark opretter nogle apps, som rent faktisk virker til vore borgere i det land her. Uafhængig af de store koncerner over i United States of America. Fordi nu bliver I alle sammen target.
Og så kan de bekrige jer, som de har gjort med mig fucking hele mit liv. Og så kan de komme med nogle undskyldninger om noget, som ikke passer. Fordi det er det eneste, der virker ude på nettet. Eller det eneste, som de her bøserøve, ja rent ud sagt, bøserøve muligvis tillader sig at åbne op for. Jeg siger bøserøve, fordi der har været nogle eksempler inde på mentalhospitalet, at dem, som kunne tilgå det, var rent faktisk nogle bøserøve. Og så har der også været noget hint omkring, at der har været et eller andet samarbejde med Irish og Swedish ind over linjen her i Danmark. Mange af dem fremkommer med sådan noget rødligt hår. Og skæg kan det forekomme med os. Så vil jeg jo gerne have at vide, om vi har nogle religiøse røvhuller siddende bag det der IT, som har rettigheder ifølge deres religion og udrydder os andre, uden at loven åbenbart kan skride ind over for dem, for det gør de jo ikke jo. Og noget helt andet er, så skal man også føle sig, at man bliver presset ind på nogle sider, fordi at alt det andet ikke virker. Så man bliver ved med at lede efter noget, som virker. Og det kan ikke være rigtigt, at jeg skal asocialiseres her. Nu kan jeg uploade det her til YouTube endnu en gang, for at folk de måske kan fatte noget af den korrupte model, som vi håbede på var frit og var en frigørelse for Danmark, men tværtimod er blevet en tilfangetagelse og en udryddelsesmodel af visse individer. Og spørgsmålet er, hvad de her individer bliver kategoriseret som. Tak.